Før 14 milliarder år siden, før der er tid, før der er rum, er der intet. Altså, ingenting overhovedet, og slet ikke jer. Men så vågner en lille bitte gnist, og i den gnist er alt, der nogensinde kommer til at findes. Den udvider sig selveste rummet, og tiden puster sig op i en bragende varme og med en rasende hastighed. Big Bang! Hør. Det er babyuniversets fødselsskrig. De allerførste stjerner, vores sols forældre, lever stærkt og dør unge. Så en chokbølge, en supernova fra stjerne til støv. Mærk tyngdekraften. Den trækker i os, den er som kærlighed er for mennesker. Så længe der er kærlighed, er der mennesker. Nu er vi en støvsky i en gaståge fra en uddød gigant, og tyngdekraften trækker gassen og støvet sammen igen. Gassen søger mod midten, og så en nyfødt stjernes hjerte begynder at slå. Fra mørke til lys, vores sol, og støvet omkring solen samler sig til bitte små stykker klippe, til asteroider og så til jorden. Mother Earth, and she's a mean bastard. Et smeltet helvede, gold og livløs med kogende oceaner, men i urdybet sker der noget. Seks, syv, otte milliarder mennesker.
Wow. Så står vi her, menneskeheden, eller måske skal vi bare lige starte med mig, Emil, så står jeg her. I universets historie er jeg ikke andet end et splitsekund. Og det, der sker lige efter min fødsel i universets historie, det er, at jeg dør. Ja, eller næsten lige efter. Det er faktisk det eneste, jeg er 100% sikker på, at jeg skal dø. Det har min far i hvert fald fortalt mig. Emil, du skal dø! Undskyld mig. Ja, det er måske ikke på den måde gået op for mig, men han har i hvert fald, i det han eksisterer, og i det jeg har opdaget, at han findes, og opdaget, at han nok ikke altid er her, så har jeg opdaget, at jeg skal dø. Og det er faktisk ikke noget, jeg som sådan er bange for. Jeg ved godt, vi ikke er så glade for at tale om døden. Det er lidt tabu, men ja, måske er underlig, men jeg er faktisk lidt spændt på døden. Hvad er der over på den anden side? Derovre. Nej, det går ikke. Nej, jeg er lidt nysgerrig. Det er selvfølgelig ikke, fordi jeg går og glæder mig til døden, men på en eller anden måde, så er der også noget betryggende i at vide, at der er en start, og der er en slutning, og så har man ligesom alt det der imellem. På mange punkter, så er det jo bare en lille død. En lille død. Der er så meget, jeg gerne vil sige. Banana. Der er så meget, jeg gerne vil sige, og det er altså nemmere at forstå med banan. For ser I, lille banan, så er der. For ser I, det er sådan med banan, at for 1.500 millioner år siden, altså 1,5 milliarder år siden, det er rigtig mange milliarder, det er ligesom statsbudgettet, det kan være svært at forstå. Pointen er, at for rigtig meget længe siden, der var min forfædre og bananens forfædre den samme. Jeg var bananen, og bananen, den var mig. Det kunne altså lige så godt have været bananen, der stod her i dag. Et resultat af en sædcelle fra din far, som heldigvis blev lukket ind i et æg fra din mor. Et æg, som hun har båret på lige siden hendes fødsel. Dine forældre er vokset ud af deres forældre, og du kommer til at leve videre i dine børn, der kommer til at leve videre i deres børn, der kommer til at leve videre, der kommer til at leve videre i dem. Der kommer til at leve videre, der kommer til at leve videre i dem. Ja, det forstår. Der kommer til at leve videre, der kommer til at leve videre i dem. Livet slutter aldrig, men de gør. Hvad? Ja, det ved jeg ikke helt lige om. Ja. Kan du lige holde fast i den her? Min far! My daddy! Han er simpelthen det skørste menneske. Han er en crazy banana. Og det er mig, der er der. Og så tænker jeg måske, hvorfor skal vi snakke om far? Jeg ved godt, det er sådan lidt ananas i egen juice, men min far, han er altså lidt gagak.
Og for eksempel, bare et eksempel for 20 år siden eller sådan noget, det føles som en milliard år siden, der var vi på Bornholm, og vi fangede krabber cirka på den her størrelse med kæmpe store flåsakse, der kunne klippe små børnefingre af. Jeg var rædselsslagen. Jeg var absolut rædselsslagen for krabberne. Og min far, han sagde, han tog krabben, så stak han lige op i ansigtet. Se Emil, kig på krabben. Nej, far, jeg vil ikke kigge på krabben. Kig på krabben. Ved du, hvad jeg gør med den? Nej, hvad gør du, far? Hvad gør du, far? Så tog han den, og så proppede den lige ind i munden. Det kan han jo ikke. Jeg troede, den ville klippe hans tunge over og slå ham ihjel. Nej, han er et crazy menneske. Det er mest irriterende ved min far, og I kender sikkert nogen, der har det på samme måde. Det er, den kan bare ikke lade mig være sur. Sådan er jeg rigtig sur. Når jeg er sådan elkehammerne stik tos, og så kigger han på mig, og så siger han biu, biu. Biu, biu, Emil. Rigtigt. Min far, han blev døv 3 uger før han fyldte 15. Han gik i seng en fredag morgen og stod en fredag eftermiddag. Jeg stod ikke op lørdag morgen. Og lørdag eftermiddag, der hentede de ham med ambulancen. Og søndag morgen, der var han ved at dø. Han lå bare helt udramatisk i hospitalssengen, mens meningokokkerne æd og åd ham bid for bid. Og mandag, mandag var han blevet døv. Han havde givet sin hørelse til meningokokkerne i bytte for hans liv. Det sidste han hørte var Abba. Ja. Her for nylig gik det op for mig, at min far aldrig har hørt min stemme, men jeg ved, at jeg taler med hans. Wow! Okay. Wow, okay. Ganske imponerende eksemplar af en homo sapiens, vi ser her og her. Det tænkende menneske. Måske er det en han. Det tror jeg. Men det er aldrig til at vide. Måske en vegetar, men det vil være rigtig mærkeligt. Min far mærkeligt. Synes, det er meget kød. Fordi hvis nu vi lige kigger på, ja, på tænderne her, så har dette menneske spidse hjørnetænder, ja, som den har brugt i sin fortid til at æde og flønse på byttedyr. Ja. Men samtidig har mennesket også flade kindtænder her, som den har brugt til at knuse rødder, nødder og andet grønt. Hvilket er mærkeligt, fordi at jeres mad nu om dagen er blevet meget mere processeret. Det er meget mere blødt, det kræver ikke de samme ressourcer. Tænk på smoothies, juices, shakes, proteinbar, havregrød. Ikke? Det kræver ikke det samme. Skam dig! Det helt unikke ved mennesket, det er, at det kan skamme sig. Så bliver kinder og ører helt røde, når mennesket har haft antisocial adfærd. Det er faktisk det dyr med allerflest ansigtsmuskler, som den bruger til at udtrykke sig og kommunikere, hvordan den har det. Vred. Glad. Trist. Afsky. Frygt. Liderlighed. Nej. Humor. Liderlighed. Hvad? Hvis vi kigger på øjnene, så har menneskedyret lyse øjne, som den bruger til at kommunikere og følge andre menneskedyr, når de skal alarmere om trusler f.eks. eller fare. Hvorimod at dyr har mørke øjne, så de kan lure i mørket og kamuflere sig meget nemmere. Og okay, vi har også hjernen. Hjernen, jeg elsker. Hjernen er nøglen til menneskedyrets dominans, til abstrakt tænkning, til læring, til samarbejde. Det er bare så ærgerligt, at den er så skrøbelig og dødelig. Hvad? Skrøbelig? Nej, død? Nej. Altså, som sagt, så er jeg. Døden er ikke noget, jeg tænker meget på, eller noget, jeg nødvendigvis er bange for. Døden, det går jeg faktisk overhovedet ikke op i. Det er bare en lille, bitte, sød, cute, nu så død. Ja. Så det er ikke noget, jeg sagde om. 300.000 år siden plejede at være 9 forskellige mennesker, og så du burde være lidt bange for at dø. Okay. Ja. Hvad siger du? Du siger, at der var 9 forskellige mennesker. 9 forskellige mennesker. Det forstår jeg ikke helt. Mm. Altså, der er jo kun ét menneske. Nej, der var 9 mennesker. Der var andre mennesker. Du kom, ja. Hvad? Ja. Shit. Ja. Hvor er de henne? Neandertalerne i Europa. Denisoverne i Asien. Homo erectus, det oprejste menneske. Og homo flora. Homo flora hvad?
Homo floresiensis. Floresiensis. Hobbitmenneskerne, de var meget små. Så du siger, at der faktisk fandtes hobbiter? Ja. Sygt nok. Ja, altså indtil I slog dem ihjel. Oh, fuck. For 12.000 år siden. For det var nemlig sådan, at efter at de var blevet sparket ud af træerne i Afrika, chimpanserne, så spredte de jo ud over resten af verden, hvor I myrdede, og I flåede, og I voldtog, og I udraderede, I formerede jer, I vækstede, og I spredte jer og udraderede alle de andre menneskearter, der ellers havde haft sin fod på jorden. Og ved du hvad? Efter du og I havde udraderet alle de andre menneskearter, ja. Så var I helt alene. Og I er helt alene. Fuldstændig alene. All by myself. Now I'm all by myself. Don't wanna be all by myself. All by myself. My name's Homo sapiens. I'm just a lone ride on this planet Earth. I'm all by myself. All by myself. I killed the others. So now there's no one left but me. Homo sapiens. All by myself. It's actually kind of cool. So I come out by myself. By myself. Thanks a lot. Yeah. Let's go there. Shit. Der er kun os. Tænk på det. Der er kun os tilbage. Det havde været for fedt, hvis der var nogle af de andre også. Tænk. Det havde været for skønt, hvis der var. Nu er det bare os. Der er kun os. Ja, der er kun os. Ja. Du skal ikke være så ked af det, vel? Fordi du har jo vundet. I har jo vundet. Hvad siger du? Jeg vundet over det hele. Hvad siger du? Ja, du har vundet. Jeg har vundet. Du har vundet. Nå, fedt. Du har vundet. Ja. Hvad har jeg vundet, siger du? Skal jeg fortælle dig? Ja. Du har vundet over dyrene. Du har også vundet over dyrene. Og over naturen. Nej, jeg har vundet over naturen. Ej. Vandrefald. Ja. Hvad fanden skal I med? Ja, hvad skal vi egentlig med sådan en vandrefald? Sådan en pipfugl her. For det, ikke? Ja, men det, altså sådan en vandrefald, du er godt klar over, at den kan flyve 350 km i timen. Det skulle da ikke være vildt. Jo. Men I har bygget rumraketter, der kan flyve med 350.000 km i timen. 360.000 km i timen to the moon! Findes der måske en vandrefald på månen? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Så fuck den vandrefald. Fuck vandrefalden, man. Gris, vi bestemmer. Ko, vi bestemmer. Hund, vi bestemmer. Og kat, ja, den bestemmer. Men det skal passe på, for ellers så uddør vi den, ligesom en kæmpe søko. Kæmpe søko, take it. Gaia fugle, take it. Moa mammut runde, take it. Vi boss, vi chef. Vi kejser, vi er king. Vi er vilde smadre dyrene, gør hvad vi vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef. Vi kejser, vi er king. Vi de bedste har det for fedt. På toppen, kan stoppen. Min alder, kemikalier, mixer dem på kryds og tværs. Se os, blære os. Jorden, den kan ikke engang bære os. Plutonium affald, det er toxic as fuck. Alle andre arter her på jorden får et chok. Vi chef. Vi boss, hyæne, I'm watching you. Gorilla, lille æbtekat, there's nothing you can do. Come at it, hvad er det du ikke forstår? Jeg siger, lille dyr, er du fucking født i går? Vi chef, vi boss, vi kasser, vi the king. Vi vilde smadre dyrene, gør hvad vi vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef, vi kasser, vi the king. Vi det bedste, har det for fedt. På toppen, kan stoppen, som flod, flykker bjørn. Kun du skov, det er ikke for sjov. Vi er ikke bare nakke dem, tæmme dem, plukke dem, skæmme dem. Lille mand,
problem. Klipper dit økosystem. Stop flod, blæk og bjerg. Går du skov, det er ikke for sjov. Ved du godt, sådan der like på Hawaii, er der opstået yeah. helt ny geologisk stener, okay. Hvor de sådan der mixer lava med plastik i havet. Say what? Yeah, say what? Vi boss, vi chef, vi kasser, vi det king. Vi vilde smadre dyr, vi gør hvad vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef, vi kasser, vi det king. Vi vilde smadre dyr, og gør vores ting, ja ja ja. Vi var de svage, og så blev vi spillet ud af chimpanserne. Men nu vender vi tilbage, nu er vi opformeret, udgraderet, evolutioneret. For der er kun os, vi boss. Vi er fucking vundet! Fuck dyrene, mand! Fuck de andre, ikke? Fuck isbjørnen! Minken! Ej, ikke minken måske. Ja. Sælen. Bare nakker det. Tænk. Lille menneske, ja. Jeg forstår dig godt. Ja. Jeg forstår godt, at du ser dig selv som mere værd end andre levende arter. Du spiser for eksempel grisen. Ja, det gør jeg kraftedeme. Og koen. Ja, det gør jeg. Muh. Og nogle steder spiser du også hunden. Ja, det er ikke min hund. De her såkaldte lavere stående livsformer. Men måske skulle du til at bekymre dig en lille bitte smule om, hvordan du behandler grisen. Ja, ja, nu hvor du selv er ved at blive overhalet. Ja, nu hvor du selv er ved at blive en lavere stående livsform. Thank you.
Okay. Fucking fantastiske fun facts om jorden. Vi forstår jorden, men vi fatter overhovedet ikke Mother Earth. Vi tror, hun er hård som sten, men inderst inden der er hun blød som smør. Ja, hun har en brandvarm kerne, der skaber et magnetfelt, der beskytter os mod de slemme stråler fra solen. Og vulkan, der som små bumser sprøjter lava ud af overfladen, ud af skorpen. Ej, jeg elsker skorpen. Crisp, knasende, sprød delicious. Med vulkandip, det er det bedste, jeg ved. Og over os, min kære atmosfære, min himmel, du holder kulden ude, du holder varmen inde, du er regn, du er sne, du er fryd, du er vind, du er vejr. Uden dig, der vil jeg være en kogt hummer. Jeg vil være toast. Jeg vil selv være skorpe. Ja. Og så er der livet. Jorden, det er her, livet lever. Kriblende, krablende, svømmende, brølende. På en tynd film af muljord, på en klippe, i en lille boble af luft, der sejler gennem det mørke rum. Enestående, det eneste sted, livet lever, og jeg tror, at hvis vi lytter til vores kære moder jord, hvis vi lytter, så siger hun, jeg er planeten, jorden, jeg bliver knippet. Menneskene knipper mig, fordi de synes, det er dejligt. Det er primært derfor, de knipper mig. De ved godt, de burde lade være, men det er så svært at lade være med at gøre det, der er dejligt. Mennesket kan slet ikke lade være. For hver cappuccino er en orgasme. Hver pelsfrakke er en orgasme. Hver lønseddel er en orgasme. Hver like, hver megabyte, hver bitcoin er en orgasme. Hver iPhone, hver iMac, hver iPad er en orgasme. Hver Volvo, hver Volkswagen, hver Vose, hver Vino med damerne brunch, det lækker, der er en orgasme. Hver musting, hver Mallorca-tur er en orgasme. Hver Black Friday. De siger, det er synd for mig. Fuck, hvor de der synes, det er synd for mig. Det er ikke synd for jorden. Jorden er vitterlig ligeglad med at blive knippet. Det er synd for dem. De siger, at jorden er levende, så de kan se sig selv som nekrofile. Jorden er ligeglad. Jorden er knæbet. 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 Så like, share and subscribe to stop CO2 and help Mother Earth.
har ingen fri vilje, det er bevist. Du er vand, kul og gas. Du består kun af 21 grundstoffer. Du er en simpel kødrobot. Ja, det er du også. Du er en algoritme. Ja, det er du også. Du er en algoritme. Nej, det er du også. Du er en algoritme. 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 Du er en simpel algoritme. Du er en simpel algoritme. Du er en algoritme. Angsten er det værste. Angsten har lange menneskefingre. Angsten har store, sorte, blanke øjne, der altid lurer. Altid klar. Gemmer sig i mørket. Den lurer. Så rækker den ud. Så slår den til. Angsten, den omklammer mig. Den hæver sig over mig. Omklammer mig med sin klamme krop. Den sætter sig på luftrøret. Den siger, hallo! Hallo! Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Den sidder på mine lunger, den kan ikke. Den sidder her. Jeg kan ikke få luften ind, den sidder i min... Det er angsten der bestemmer. Det er angsten den skubber mig af førersædet. Den tager rattet, den indstiller GPS'en direkte mod afgrunden. Det er angsten der bestemmer. Det er angsten der har magten. De siger det er ligesom sommerfugle i maven. Det er gale rotter der krasser. Dig og mig for altid, siger min angst. Os to helt alene. Jeg kan ikke aflevere min angst nogen steder. Jeg kan ikke aflive angsten, så nu er jeg begyndt at... Så nu er jeg begyndt at opsøge den. Emil! Hva? Du har angst. Det får forhindret dig i at dø. Det får overleve, ikke dø. Det får overleve, ikke dø. Det får overleve, ikke dø. Emil, du har angst. Når I mennesker møder en tiger, et fremmed væsen eller et fremmed menneske, så går jeg klar til enten at kæmpe eller flygte. Kæmpe eller flygte. Kæmpe eller flygte. Det er en ren refleks. Det er ikke bare hjertebanken, der sender blodet ud i kroppen. Nej. Det løber også ud i armene. Og i benene. Og det giver sådan en mærkelig prikken i fingrene. Kan du mærke det, Emil? Du har angst. Jeg har angst. Og det får forhindret dig i at dø. Det får overleve, det er ikke for dø. Det får overleve, ikke for dø. Det får overleve, ikke dø. Det får overleve, ikke dø. For overleve, Emil. Du har angst. Alle mennesker har en anden form for grundbekymring. Det ligger ligesom i kroppen som en udrustning. Og kroppen ryster, fordi musklerne spændes. Den er klar til kamp. Den er klar til at beskytte dig, Emil. Angsten er til for at overleve, ikke dø. Vi skal have noget musik og noget lys, Emil. Og publikum. Ja. Kan I mærke det? Jeg kan godt mærke. I kan godt prøve at rejse op en gang. Prøv at rejse op. Og I behøver ikke at gøre noget. Bare stå svag og mærk, at angsten er i kroppen og gør jer levende. Mærk selvsagen mærkes ned i kroppen og får jer til at ryste. Det er for at forhindre jer at dø. Det er ikke for... Det er for at overleve. Ikke dø. Det er for at overleve. Ikke dø.
dø. Vi får overleve, Emil. Kan du mærke det? Du er live, Emil. Salsa, salsa. Og tja, og tja, og tja, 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 tja. Kan du mærke det, Emil? Ja, helt dans, men jeg kan godt mærke det. Det er for at forhindre dig at dø. Jeg vil ikke dø. Det er for at overleve, ikke dø. Nej, det er for at overleve. Publikum. Det ryster ikke på mig. Vælg glas. I live. Spring på bordet. I live. Ja! Ud og lev livet, publikum! Selv salen ryster ind i kroppen! Dans det er fordi, dyrene. At I live! Woo! Ej, man kan slet ikke stoppe, når man først er kommet i gang. Emil, ja. Det får forhindret dig i at dø. Ja, det får overgivet. Jeg vil bare have en overgivet. Hvis jeg møder en tiger, så kan jeg kæmpe eller flygte. Der er ikke nogen tiger i Danmark udover i zoologisk have. Men angsten, den kan jeg ikke flygte fra, for der er tigeren inde i mig selv. Når jeg møder angsten, så siger min far til mig, ligesom han sagde første gang, jeg blev rigtig angst. Hvad er det værste, der kan ske? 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 Jeg har en god fuldsugter. Den er kynisk, og den er terminale. Over tid vil mine tænder blive svagere. Tandkød vil trække sig tilbage. Mit væv vil miste sin elasticitet. Huden vil rynke. Øjnene vil miste evnen til at fokusere. Mit hår vil blive mishavet, gråt, dit, og til sidst vil det falde af. Mine knogler vil blive skøre, mit hjerte vil slå svagere, mine lunger sidde efter vejret. Mine nyrer, lever og årer fyldes med tæt og kærk. Alt vil være sygt, gråt. Min hjernes neuroner bliver dårligere. Som løse forbindelser. Jeg mister hukommelsen. Evnen til at se klart. Min personlighed ændres og opløses. Min sjæl er hele flere og flere tegn. Slutter deres mislykkede kopier. Hvert hjerteslag er i nedtælling. I kig fra ikke-uret.
Solen taber kampen til alderdommen, og tyngdekraften overtager. Den eksploderende sol omslutter jorden, og udsætter alle dens planter og alle dens væsener. Himlen og jorden, atmosfæren og skorpen, omdannet til dødsrige og opfaret til himmelsrummet, som partikler af vand, gas og kul. Derfor det stræber efter at sprede sig ud i rummet. Evolutionere. Re-evolutionere. Det kan godt være, mennesker, at I ikke er så perfekte. Måske er I destruktive. Måske er I selvdestruktive. Alt opslugende. Overvældende. Men uden mennesket, så ved universet ikke, at det findes. Smukke mennesker. Smukke menneske. Skal jeg gemme dig? Smukke menneske. Mærk din krop. Mærk din hjerteslag. Mærk dit blod igennem kroppen. Mærk dine celler. Du er levende. Du er stjernestøv. Skabt i døende stjerners kerner og spredt ud i universet som kosmisk sæd. Fra frø til liv. I er stjernestøv, og I er livets eneste håb. Du er stjernestøv, og du er livets eneste håb. For uanset hvor meget den prøver, så vil bananen aldrig kunne rejse mod stjernerne. Kære far, uden dig var jeg ingenting. At se på dig er som at se, hvor jeg er på vej hen, og se det sidste skridt i den evolution, der har ført til, at jeg står her i dag. For jeg er et resultat af en sædcelle, der heldigvis blev lukket ind i en ægcelle i mors livmor for meget længe siden. Og I er vokset ud af jeres forældre som kopier efter kopier, med små variationer. Og jeg kommer til at leve videre i mine børn, som kommer til at leve videre i deres børn. Og måske en dag, så slutter livet. Mit gør nok i hvert fald. For elsk, elsk, fød, elsk, død. Sådan fungerer evolutionen. Det er helt simpelt. En sol, der tændes. Et liv, der brænder. Af stjerner er vi kommet, til mennesker skal vi blive. For elsk, elsk, fød, elsk, død. Evolution, om man vil have den danske eller engelske titel, det er jo staves på samme måde, handler om min fascination ved evolution. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 milliarder mennesker. De fleste mennesker har hørt om evolution og ved ligesom, når man, hvad er, altså, man har en idé om, okay,
Vi har ikke altid været her mennesker på et eller andet tidspunkt. Der var vi nogle aber, og så før det var vi nogle små marsvinlignende dyr, før det var der nogle dinosaurer. De fleste har ikke sådan et begreb. De ved, hvad evolution er, men de forstår det ikke helt. Og pointen med forestillingen var ligesom at få os til at forstå, hvordan at det her med, at alt levende, om det er træer eller alger eller mennesker eller chimpanser, stammer fra det samme. Så også det her med, at vi kommer ikke fra aberne, men vi er bare ligesom, på et eller andet tidspunkt, så var der noget for 6 millioner år siden, så var der en abe, som blev til mennesker og til chimpanser, og så er vi splittet ad. Wow! Okay. Hvad? Wow! Wow, okay. Ganske imponerende eksemplar af en homo sapiens, vi ser her og her. Det tænkende menneske. Måske er det en han, men det er aldrig til at vide. Måske en vegetar, men det så er der også en fortælling om mig og min far. Det er en fortælling om at opdage, at vi er dødelige, og at uden døden kan evolutionen ikke eksistere. Så er der også en fortælling om, hvordan at maskinerne måske tager over. Hvordan ser det ud i fremtiden? Så det er sådan en personlig historie, meget personlig historie om mig og min far, og så om det helt livet, døden og universet og det hele. Ikke? Og to spor, der ligesom væver sig sammen. Og det synes jeg egentlig bare er skønt og poetisk med masser af dans og lyd og udtryk. Jeg har en god fuldstør. Den er kronisk, og den er terminalet. Over tid vil mine tænder blive svagere. Tandkød vil trække sig tilbage. Mit væv vil miste sin elasticitet. Huden vil rynke. Øjnene vil miste evnen til at fokusere. Mit hår vil blive misfarvet, gråt, og til sidst vil det falde af. Mine knogler vil blive skøre. Mit hjerte vil slå svagere. Mine lunger sidde efter vejret. Mine nyre lever og over fyldes med tæt og kærk. Alt vil være sygt. Min hjernes neuroner bliver dårligere. Som løse barbenser. Jeg mister hukommelsen. Evnen til at se klart. Min personlighed ændres og opløses. Min sjæl er det hele flere og flere tegn. Slutte deres mislykkede kopier.
Hvad er det slag, jeg er i nedtælling? I kig har ikke uret. Der er mange, der lægger mærke til det her med tøjet og de her sorte underbukser. Og det er delvis, fordi vi har en meget skrabet scenografi. Og det er, fordi det er en fortælling om mennesket. Så i stedet for at lave en masse vilde scenografier, det er også sådan lidt pragmatisk for at gøre den mere nem at flytte rundt på, så er en fortælling om mennesket, så kan jeg jo vise mennesket, så kan jeg vise, hvad er en hud og hvad er en krop. Det er ikke så mange kommentarer til det her med kropsforskrækkelse og hud. Altså, jeg synes, det er vigtigt for mig. Jeg har også overvejet, om skulle man så være helt nøgen på scenen, men det vil trække fra. Her der synes jeg, ligesom, det giver noget, at vi kan se, at her er en klump levende individ, der krabler rundt på en scene. Og vi kan godt se, det er et menneske, vi ved, det er et menneske, men nu oplever vi det som et eller andet mærkeligt væsen. Og så der opstår noget af det her med både normen i at se noget bare hud, som jo altså folk har gået nøgne i mange, mange år. Du kan se de steder, hvor folk lever. Traditionelt, altså for eksempel Papua Ny Guinea eller i Kalahari-ørkenen, hvor folk har kun en lille bitte lændeklæde eller sådan en lille sjov fidus, sådan et tørret græskar over deres penis, som så er bundet op. Altså, for dem er det helt normalt, ikke? Så jeg synes også, det er et billede på, hvordan vi tænker, uha, bare krop, uha, så er vi lidt. Det er lidt, det kan være distraherende, men det er nok, fordi vi ikke er vant til, vi bliver ikke udsat for det, vi forbinder det en masse ting. Og jeg tror, det er vigtigt at se liv på en anden måde. Ja, i forlængelse af det, så tror jeg også bare, det handler om, at vi skal helst ikke være nøgne i det offentlige rum. Så går vi ind ad en dør til et svømmehal, og så smider vi gladeligt tøjet foran totale fremmede. Eller vi går til lægen, og så siger, prøv lige at se her, stikker skridtet op ansigtet på lægen, siger, jeg har det her problem. Ikke? Så det er også sådan, det handler faktisk ikke så meget om, at vi objektivt ikke kan tåle at se nøgenheden, men mere det rum, der er skabt rundt om. Hvad er det for nogle normer? Så hvor karakteren Emil i forestillingen spilles af Emil og spiller Emil i sådan en lidt meta-agtig måde, så er Iben Damkjær medspiller. Du har også været dramaturg på forestillingen og været med til at skrive manuskriptet. Jeg har skrevet det, og hun har ligesom været med til at sammensætte det, fordi det var der var 70 sider, og så skar vi ned til 16 og så ned til 13. Men Iben spiller ligesom sådan en guderolle, sådan en manipulatorrolle. Hun styrer, altså bogstaveligt talt styrer hun teknikken og de visuelle ting, så hun både manipulerer rent forestillingsteknisk, men også i forestillingen er hun styrer en banan, og hun styrer nogle forskellige ting. Så kan man så sige, at hun så har et billede på fremtidsmennesket, på maskinen, på de guder, der måske kommer en gang i fremtiden, hvor jeg så bare er nutidsmennesket. Og så har vi så et samspil undervejs, hvor hun ligesom er stemmen, der snakker, og hvordan reagerer man på det? Ja. Emil, du har angst. Det er for at forhindre dig i at dø. Det er for at overleve, ikke dø. Det er for at overleve, ikke dø. Det er for at overleve, ikke dø. Emil, du har angst. Når I mennesker møder en tiger, et fremmed væsen eller et fremmed menneske, så går jeg klar til enten at kæmpe eller flygte. Kæmpe eller flygte. Kæmpe eller flygte, det er en ren refleks. Det er ikke bare hjertebanken, der sender blodet ud i kroppen. Nej, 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 nej. Det løber også ud i armene. Og i benene. Og det giver sådan en mærkelig prikken i fingrene. Kan du mærke det, Emil? Du har angst. Jeg har angst. Det er for at forhindre dig i at dø. Det er for at overleve, det er for at dø. Det er for at overleve, ikke for at dø. Det er for at overleve, ikke dø. Det er for at overleve, ikke dø. For at overleve, Emil, du har angst. Alle mennesker har en anden form for grundbekymring. Det ligger ligesom i kroppen som en udrustning. Og kroppen ryster, fordi musklerne spændes. Den er klar til kamp. Den er klar til at beskytte dig, Emil. Angsten er til for at overleve, ikke dø. Vi skal have noget musik og noget lys i. Og publikum. Ja. Kan I mærke det? Jeg kan godt mærke. I kan godt prøve at rejse op en gang. Prøv at rejse op. Og I behøver ikke at gøre noget. Bare stå svag og mærk, at angsten er i kroppen og gør jer levende. Mærk selvsagen mærkes ned i kroppen og får jer til at ryste. Det er for at forhindre jer at dø. Det er ikke for
Det er for at overleve. Ikke dø. Det er for at overleve. Ikke dø. Det er for at overleve, Mie. Kan du mærke det? Du er live, Emil. Salsa, salsa og tja. Til efteråret så er hele processen varet 2 år, og faktisk meget længere. Jeg har i mange år fået en idé om, og det er det, idéerne opstår bare. Det kunne være fedt at stå på en scene, ligge på en scene, og så bevæge mig fra at være en klump kød til så at være et levende menneske, for som et billede på evolution. Kunne det være fedt, hvis det var i black box, og hvordan så det ud? Når man så putte noget lyd på, så var jeg til en teaterkonkurrence, der hedder Teater Battle, som jeg endte med at vinde og få nogle penge til så at sætte den fulde forestilling op. Og så har den udviklet sig løbende. Så har vi så lavet den her light-udgave på Spoken Word Festival. For normalvis er den lidt længere, der er et kamera på. Men ligesom at evolution, altså ligesom alt liv er i konstant udvikling, og der er nok ikke mennesker i den forstand, vi kender det i dag, om 1 million år, så er forestillingen også evolutioneret løbende. Ja. Du har også vundet over dyrene. Og over naturen. Nej, jeg har vundet over naturen. Ej. Vandrefald. Ja. Hvad fanden skal I med? Ja, hvad skal vi egentlig med sådan en vandrefald? Sådan en pipfugl her. For det, ikke? Ja, men altså sådan en vandrefald, du er godt klar over, at den kan flyve 350 km i timen. Det skulle da ikke blive altså. Jo. Men I har bygget rumraketter, der kan flyve med 350.000 km i timen. 360.000 km i timen? To the moon! Men så måske en vandrefald på månen? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Så fuck den vandrefald. Fuck vandrefalden, man. Gris, vi bestemmer. Ko, vi bestemmer. Hund, vi bestemmer. Og kat, ja, den bestemmer. Men det skal passe på, for ellers så uddør vi den, ligesom en kæmpe søko. Kæmpe søko, take it. Gaia fugl, take it. Moa mammut drunte, take it. Vi boss, vi chef. Vi kejser, vi det king. Vi vilde smadre dyr, vi gør hvad vi vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef. Vi kejser, vi det king. Vi de bedste har det for fedt. På toppen, kan stoppen. Mineraler, kemikalier, mixer dem på kryds og tværs. Se os, blære os. Jorden, den kan ikke engang bære os. Plutonium affald, det er toxic as fuck. Alle andre arter her på jorden får et chok. Vi chef. Vi boss, hyæne, I'm watching you. Gorilla, lille æbekat, there's nothing you can do. Kom at det, hvad er det du ikke forstår? Jeg siger, lille dyr, er du fucking pretty gone? Vi chef, vi boss, vi kasser, vi the king. Vi vilde smadre dyr, der gør hvad vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef, vi kasser, vi the king. Vi det bedste, har det for fedt. På toppen, kæm stoppen, som flod, flyk og bjørn. Kort og skov, det er ikke for sjov, vi er ikke bare nakke dem. Tæmme dem, plukke dem, skæmme dem. Lille mand, problem, klipper dit økosystem. Stop flod, blæk og bjerg, kort og skov, det er ikke for sjov. Ved du godt, sådan der like på Hawaii, er der opstået helt ny geologisk sten. Okay. Hvor de sådan der mixer lava med plastik i havet. Say what? Yeah, say what? Vi boss, vi chef, vi kejser, vi the king. Vi vilde smadre dyr, vi gør hvad vil og gør vores ting. Vi boss, vi chef, vi kejser, vi the king. Vi vilde smadre dyr, og gør vores ting, ja. Vi var de svage, og så blev vi spillet ud af chimpanserne. Men nu vender vi tilbage, nu er vi opformeret, udgraderet, evolutioneret. For der er kun os, vi boss.